Hej, velkommen til denne video. Min mor og Søv her. Vi spiller sådan en creepy-spil. Og lad os lige finde... Skal vi spille lige? Du bestemmer. Nogen der herinde. Jeg går lige med min mobil. Så. Nina er ikke de, jeg kender. Yippie! Og mor, du er her til at hjælpe mig, hvis jeg bliver bange. Eller venner. Ja. For eksempel lige plejer du det. Men nogle gange så spiller du også bare. Det er sygt. Kunne like og smag og subscribe I siger ferie. Næsten alle, jeg har. Sommerferie. Hvad er klokken? Det er virkelig koldt, og jeg fryser. Nej. Du skal finde noget brænde udenfor, og putte det derned i det der fyr. Der skal hvor er det henne? Udenfor. Det er nok ikke der. Jeg har spillet det før, der skal jeg ikke med huset. Ja. Ned i kælderen. Ja. Du skal give babyen mælk. Nej, det er... Du skal tænde for musikæsken. Jeg gemmer mig herinde. Jeg trækker, det er min mælk. Skal vi lige se, om pigen er der stadigvæk? Prøv lige at tjekke playerlisten. Nå, kan man ikke. Jeg tror, du er alene. Men vi skal i hvert fald spille forskelligt. Jeg synes, det er så sjovt. Lad os komme videre til den næste, ikke? Lad mig lige se, hvad... Og det kan være, at mor spiller for mig, på grund af, at jeg så bliver bange. Måske det. Hvis jeg spiller det. Nej, det gør jeg ikke. Jeg finder et bedre. Jeg tror, jeg har et. Jeg finder det nu.
Skal du spille det? Det tror jeg, du har spillet. Ja, det har du. Skal du være alene? Det bestemmer. Hvis du vil være alene, kan du skrue ned på minus. Så tryk på den blå. Ja, nu vil jeg være alene. Fint. Det skal nummer 4. Tryk på den blå. Jeg kan være helt alene. Og hvad 2? Jeg ved ikke, om han nåede her på. Okay. Kan I se det? Er det? Kan du se det, mor? Er det ikke snit? Det er det i hvert fald. Gå lige ned og skriv i kommentaren, I så kender det her spil. Og gå lige ned og subscribe, I så kender Tandløs og Stitch. Smart i bunden. Vi har ikke langt på det. Hvorfor kører jeg hjulene? Hvorfor kører jeg hjulene? Altså. Ej, han griner med. Du skal snakke med ham der med rygsækken. Han har ikke købt de sko. Snak med ham med rygsækken. Er det Emilie? Nej, det er det ikke. Det er ikke Emilie. Ups. Nu kan du ikke lide. Hvad skal vi? Du løfter manden. Jeg synes, han ligner Sigmund Bøjensen. Du glæder en bananstreg. Nå, nu skal I campe her i nat. Først skal I sætte teltene op. Hvorfor skal vi gøre det? Nu kan vi gøre ikke noget. Det er gået. Okay. Hvad skal vi nu? Nu skal I samle pinde, så I kan starte en bål.
mangler noget, så vi kan tænde bålet. Hvorfor skal jeg gøre det? Ja, Hvorfor skal jeg gøre det? find lighteren. Denne her skov er meget mere stille, end jeg havde regnet med. Nu kan du tænde. Jamen, hvorfor tager det så lang tid? Så det bliver længere tid i spillet. Kan jeg godt gå i seng nu, tak? Hvad sker der? Instruktør, så du det? Der var nogen eller noget i nærheden af bålet. Hvad så du? Det var sikkert bare tordenvejret. Der er nogen. Hvad skal jeg nu? Du skal lave en pind klar til at riste skumfidus på. Hvorfor skal jeg ikke gøre det hele? Ja. Hvad var det? Jeg kan godt gå i seng nu. Hørte du også det? Lige her. Jeg tager et lille kig. Faktisk, så må du hellere komme med mig. Det er nok mere sikkert at være sammen. Det er klart, det her. Nu kan jeg nu være med. Vi faldt i en bananstrand. Midt i træerne. En bunker. Det giver slet ikke nogen mening. Jeg har aldrig set noget som helst som det her på nogle af kortene. Hvad det end er, så var det ikke meningen, at vi skulle finde det. Vi må hellere være forsigtige. Det er ikke den dør lukket. Snak med. Væggene er fyldt med tegninger. Døren lukkede af sig selv. Nej, I er låst inde. Ja, det er selvfølgelig en god idé. Ja. Vi kan godt blive herinde. Hvad var det, mor? Nu drømmer I. Alle vores mænd dør. Vi kan ikke forklare det. Det er ikke et menneske. Det ligner et dyr. Hvad tænker du om, soldat? Hvad er det for et slags dyr? Er der nogen, der kan fortælle om det? Der er kun én, der overlevede, og han er blevet blind, men han har forklaret, hvad han så, inden han besvimede. Jeg har brugt hans ord til at lave den her tegning, og Sir, det er ikke et menneske. Vi skal ud herfra. Vi kommer alle sammen til at dø. Løb! Nej.
Du lige spille for mig her. Spil lige for op og tak. Det er lige det nummer. Ja, skal jeg jeg ønsker, I kan blive her, ikke? Ham der instruktøren, han tror bare, det er et mareridt. Er det ikke også det? Men vi tror jo stadig, monsteret er det. Mareridt, de forsvinder, når man vågner. Nå. Du fortæller mig, at døren åbner alligevel. Ding dang, ding dang, ding dang, ding dang, ding dang. Nu skal vi spise skumfiduser, står der. Har I ikke lige gjort det? Og man skal først tage en pind. Altså, den siger, at jeg skal tage fat i pinden. Jeg har en pind i hånden, så jeg forstår ikke helt, hvad problemet er. Altså, der er en bok. Vi kan ikke komme med. Så er det stoppet. Hej, vi ses.